Halløjse alle sammen, og velkommen til The Combat Penguin. Yui. Så det er nok lidt mærkeligt. Altså, for de 9 views jeg har, er det nok lidt mærkeligt, at jeg snakker dansk, fordi jeg snakker engelsk i min Mortal Kombat video, som nok stadig er oppe, når jeg filmer det her. Men planerne for i dag har jeg ikke rigtig nogen. Har spundet casinoet desværre. Så jeg har ikke rigtig nogen missioner at lave, så det er nok bare lige en introduction til GTA at prøve noget nyt. Se hvordan det er redigeret. Og så noget lige nu. I min bank account er jeg på... Det var ikke den jeg skulle. Bank account er jeg jo lige nu på 34 millioner. Alle sammen er fået fra Dr. Dre kontraktmissionerne. De var på dobbelt penge sidste uge. I hvert fald fra her hvor jeg filmer nu af. Det er en torsdag den 15. maj, hvor jeg filmer lige nu. Så fra sidste torsdag til i går var Dr. Dre contract missionerne på dobbelt penge, og dem har jeg så grindet en hel del. Så jamen jeg ved ikke rigtig, hvad der skal ske i dag. Måske selv lidt for mit asset lab, og det er nok det, der skal ske. Så hvis vi lige kalder mod en gang, og så er det vel bare det vi laver i dag. Prøver noget nyt, prøver at snakke dansk i stedet for engelsk. But we can also do that English, bro. That shall not be a problem for mig. Men jeg vil prøve at lære noget dansk i dag. Ser jeg ikke så meget af, når det er jeg browser YouTube. Men der er selvfølgelig nogle gode nogen. For eksempel Dingo og Jannik i spil. De laver gode GTA danske videoer, så det er worth it. Og den er fyldt op 351.000. Så det burde være fint nok. Så planen, som jeg har sagt rimelig mange gange, det er ikke rigtig noget faktisk, to be honest. Måske køber jeg noget, måske ikke. Men det må vi få se. Nu skal jeg lige sælge her engang. Håber ikke, at det er en, hvor jeg skal til den anden side af mappet. Men hvis I gerne vil se noget mere GTA, så please like og subscribe, så vil jeg 100% gøre det. Måske endda også lave mit eget crew. Men ja, bare enjoy det til dem, som nu har lyst til at se det. Start på Adventure her med GTA, hvis det selvfølgelig kommer til at fortsætte videre, af rank 172, hvilket er ikke så dårligt igen. Se om der er nogen politimænd. Og det var der så ikke, så det er da altid lækkert, you know. Nå, men en smule om den her kanal, mens der vil lige køre rundt en gang. Jeg er klar over, der stod med, at jeg for det meste spiller Mortal Kombat, men nu vil jeg lige prøve GTA, fordi hvorfor ikke? Det er noget, jeg godt kan lide at spille. Jeg spiller ikke så meget Mortal Kombat mere, to be honest. Det kan også være om 2 uger, at jeg skifter tilbage, det ved man aldrig. Men må vi jo se jo, hvad der sker. Nå, jeg kan jo ikke se ud i fremtiden. Det tror jeg heller ikke, der er nogen af jer, der kan. Men hvis I kan, så don't spoil anything. Please. Det vil være nice, faktisk. Under broen til hjemløse mennesker. Det kan være nogle af dem er undercover. Man ved jo aldrig. You can never trust anybody.
Det tredje spot. Og så er vi ved det tredje spot. Jeg skal faktisk lige her om en gang. Paulise man. Ligner lidt Todd. Sådan, hvis I ved, om han er. Ellers så kan jeg muligvis vise et billede. Jeg synes, jeg ligner Todd, når jeg ikke har den der alien-maske på. Just have been wanting all night. People say I am the fresh, so when I talk they walk past. Let me faster than night means that I live in darkness. Mommy says I am special, and I just know that it's true. Just like my favorite color, my shirt is blue. My shirt is blue. Så er vi ved det tredje spot. Ligesom der er nogle politibiler, nogle gange så kan man godt se dem, eller så er det folk, man skal passe på. For eksempel, der tror jeg, der er nogen, der sidder i. Ja, der sidder nogen i der, tror jeg, så vi kan ikke tage den der, så bliver vi bosset, men jeg skal lige tjekke. Nogen i her. Der sidder ikke nogen i her. Så vi kunne godt tage den. Lad os gøre det. Why not? Wise is not. Bliver vi opdaget, så er det jeres skyld. Og sidst men ikke mindst, vi skal til The Pier. Og så er vi kommet ved det sidste sted. Gemmer den ud på toilettet. Perfektos. Hvis den gider. Kom nu, hallo. Sådan der du. Perfekt. Og så skal vi bare forlade stedet. Og så er vi lige blevet $300.000 rigere. Hvilket selvfølgelig altid er nice palmetræ. Hvilket selvfølgelig is always nice. You know? Jeg vil faktisk gerne hen til mit klubhus. Så nu kan jeg faktisk tælle på det igen. Fordi der kan jeg måske lige nå at sætte en motorcykel. Jeg skal hen til min natklub en gang lige hurtigt. Prøv at se, jeg lyser helt. Men nu er vi i min natklub. Totalt populær. Jeg kan faktisk lige... Den er totalt populær ude i byen, you know. Jeg kan lige danse med... ja. Så er det selvfølgelig sådan, vi skal køre over et. Ja! Lidt ondt i øjnene at se på ham her. Han shine bright like a diamond. No. Please ikke være det i Sandy Shores. Det er selvfølgelig det i Sandy Shores, hvorfor ikke? Well, you know what that means. Microwave. Jeg havde intet med det her at gøre. Intet med det at gøre. Men vi skal vel over og få solgt en motorcykel, hvis der er en. Wee!
Og hvis I wonderede, hvorfor der var et cut midt i det hele, så var det fordi, at jeg var lige nede efter noget mage. Så, men ja, lad os sælge den motorcykel der. Og her er så alle andre motorcykler. Jeg føler, hvis man har sådan her, så skal man altid fuldt pimpe den ud. Sådan på det så sjovt som muligt. Så er der, jamen det er en Oppressor Mark 1. Jeg har sådan 2'er, den er bare min terabyte. Men Nightblade. Og så er det bare nogle, jeg har købt over tiden. Den der, den kunne huske, den fik jeg gratis. Hvorfor? Ingen idé. Nå, men det her ligner den motorcykel, som det er, vi skal give til en meget, meget stor kunde. Men når vi skader den selvfølgelig. Men det er ikke mig, der får lov til at vælge, hvordan den skal koste mere. Det står altså noget i bunden, det jeg skal. Ja, og så er den customizer, og så skal vi hen med den. Og vi får 50 for den. Men der står 60, men det er fordi jeg skal give et 10.000 damage halløjse. Og hvis den kommer til skade, så er det ud af min egen penge jeg får. Men det er 50.000 man får for den. Der kommer en motorcykel, jeg tror enten hver kvarter eller hver halve time. Så men lad os køre den hen til customeren, så vi kan fortjene lidt penge. Og ja. Let's do it. Og så er den delivered til den meget, meget glade customer. Ja. Og det var så det. Det var lige hurtigt 50.000 money monators i nede i lommen. Her ranker den en lille smule op. Der står 60, men det var fordi service cost, det er 10.000, hvilket er ud af min. Lad os lige stå om her engang. Ej, selvfølgelig så lige få gang efter mig. Det kan der også altid noget, kan det ikke? Så skal vi bare return pengene. Lad os do it. Man må da godt være lidt så. Selvfølgelig kan jeg kravle. Jeg kunne godt kravle over her. What did you just call me? Nå, men lad os return these money. Nå, men ja, det var så det. Tak fordi I så med. For dem som faktisk ser med. Håber det er okay, at det ikke er Mortal Kombat, at det er noget nyt. Så men jeg håber, at I har nyt at se med. Og det er ikke en særlig lang video. Men ja, vi ser selvfølgelig bare i den næste, hvis I gerne vil se mere selvfølgelig. Og vi ses. Bye!